Jeg hedder Maj-Britt Adeltoft, og jeg arbejder i Gaza Group Denmark AS, og jeg sidder i receptionen og er receptionist. Vi har valgt at samarbejde med Visit Security, fordi at de havde en god løsning, som passede os fint. Gæstesystemet fungerer på den måde, at når der kommer en kunde, så går kunden ind og registrerer sig, og så får sælgeren automatisk en sms og en mail, at gæsten er kommet. Visit Security er super nemt at håndtere. Når man kommer som gæst, så trykker man på velkommen og på ankomst. Hvis man ikke har været her før, så skal man trykke på opret. Nu har jeg været her før, så jeg trykker mit mobilnummer ind. Og så trykker jeg på søg. Nu har jeg bare skrevet det i en test, fordi det er mig selv. Så trykker jeg på check in. Og heroppe der vælger jeg, hvem jeg vil besøge, og der er jo en hel liste. Man kan gøre det, at man kan skrive herop, hvem man vil vælge. Det vælger jeg bare lige mig selv. Så trykker jeg check in, og så får jeg en sms og en mail. For mig er det også nemt, fordi at jeg kan gå ind og trykke på en knap, og så ser jeg med det samme, hvilke gæster der er i huset. Jeg kan bestemt anbefale Visit Security til andre. Vi er så glade for løsningen.